Hej alle sammen. Det her er en lille video om et nyt add-on til Pandasion og nogle andre ting, der derfor kommer til at ske i løbet af næste par uger. Jeg kommer nok ikke til at spille optagelser forfærdeligt meget i næste par uger. Hvor jeg skal en masse ting og det. Så derfor kommer der er en lille video om ting der. Men som I kan se, så er det lidt add-on UI. Så jeg fylder hele min skærm. Men okay. Så det her. Og så rykker alt det her. Jeg skal ikke se noget af det, jeg har deroppe. Så holder jeg op, fordi jeg kan gøre sådan en drill her. Yes. Som jeg har hørt før, så har jeg jo ikke min drill, min paladin mere. Det er jeg faktisk meget ked af. Men jeg er i gang med at lave en ny paladin op. Lige efter den video her, så jeg kunne faktisk godt have vist den. Men ja, det er bare en lille aktiv video det her, hvor I ser min nye UI og det. Fordi jeg har jo nemlig fundet en PC jo. Hvis I ikke mærker det dagger ikke eller noget. Og så kan jeg se mine settings. Det er ultra. Senere i dag kommer en engelsk video op, hvor jeg laver en let's play af min paladin lidt. Jeg har synes lidt, jeg har spillet lidt på den, så men ja, skriv i kommentaren, hvis jeg har nogle spørgsmål, så vil jeg svare dem så hurtigt som muligt. That's still recharging. That stand isn't ready. Så jeg svare dem så hurtigt som muligt. Jeg prøver ikke at være lazy her, eller noget, men jeg har ikke så helvedes masse tid lige for tiden. Også derfor først kommer en video op nu, hvor jeg jo spiller sådan ret meget Minecraft og det. Så ja, derfor vil I først se en video for mig nu her den 16.7. Det er ikke fordi jeg ikke vil spille eller noget. Jeg har bare ikke haft sådan helvedes eller sådan ret meget tid, for at sige det mildt. Det er fordi jeg ikke at I ikke ser min video, at I ikke hører fra mig eller noget. Det er bare jeg har ikke haft så meget tid, som jeg har sagt mange gange nu. Men og så har jeg også fået et nyt headset, men I kan bare ikke se det, hvor jeg ikke nogen webcam på min computer her. Så ja, men det var vel nok bare det. Så vil jeg smutte efter jeg klarer den her. Hvad sker der nu? Hvad der sker? Ej, hvor er jeg noob, mand. Ja. Lav den her. Sådan. Det var Mogu. Sådan der. Jeg kan bare holde det her færdigt, og så vil jeg lukke den på videoen. Ja, det er så lang video i dag. Men jeg prøver også sådan noget helt min mor og det. Jeg har fødselsdag for 5 dage siden.
Ja, I må gerne abonnere på min Facebook. Jeg har ikke noget specielt That's Facebook still recharging. til det her. I can't pass by. Men I må gerne That's abonnere på still Facebook. recharging. Jeg skriver Facebook i beskrivelsen. Så vil jeg skrive min Facebook. Jeg vil give et link til min Facebook-side, hvor I så kan adde mig og spørge om I vil spille og alt det. Jeg vil rigtig gerne spille sammen med jer, fordi som I kan se, så sidder jeg ret lonely på tiden. Så jeg ikke spiller sammen med nogen. Ja, men det er på grund af, at der er ikke nogen, der rigtig vil spille med mig lige for tiden. Altså. Det er jo rent faktisk på grund af det. Der er ikke engang min kæreste, der spiller med mig lige for tiden. Ding ding. Så endelig. Det er jo også mit addon, der gør det. Det er, altså jeg har jo mange addons på. Bum. Ikke lave Mogu endnu. Yes, den vej. Men hvis I kan se det derude i siden her, det er mit nye addon. UI. Jeg er faktisk pænt glad for, at jeg fandt. Det var sådan noget, der passede der med det UI, jeg allerede havde, som den der Pitbull og Dominos. Og den her heroppe. Det er noget, der passede sammen med. Og det synes jeg faktisk rigtig dejligt. Men jeg kan bare høre det færdigt, så jeg lukker noget på videoen, og så ses vi igen senere. Jeg tror, det er den sidste. That's still recharging. Ja, det var det. Jamen, vi ses alle sammen. Og håber I vil se med i videoen. Så, hej!